Jeg har her en 1973 Ford Mustang Sport Roof, eller Fastback er nogen der kalder dem også, som jeg lige vil gå en tur omkring og kigge nærmere på. En bil der står super flot i lakken, hvis du spørger mig. En god rød farve. Den har selvfølgelig lidt små ting rundt omkring, vi lige kan prøve at se om vi kan finde, men det er meget få fingre man kan sætte på den bil her udvendigt fra. Men vi kan prøve at gå lidt rundt om den. Vi skal fremhæve noget, så har den en lille slag der. Vi prøver at kigge ind i den. Så sædet har en lille rift her. Dørpanelet har også lige rundt her. Men ellers i generelt pæn og brugbar stand. Bilen har fold down seat her bag. Det lige kan prøve at slå ned, hvis jeg rækker herover. Hvordan fanden er han nu? Så. Jeg mener her hen bagpå har han en lille smule her. Der. Der er selvfølgelig benzindæksler der. Der er selvfølgelig bare lige et par stole her til at ligge her. Kan jeg lige fjerne. Så kan I se lidt bedre. Så man kan åbne til her udefra. Hvis man skal ud på skitur, så kan man få sin ski med. Jeg har lige den felt der mangler en centerkapsel, eller jeg har kapslen, men den er brækket lidt i de øjne, der holder den fast, så den kunne eventuelt limes på, hvis det var. Ellers så har jeg nogle andre fælde, der kan sidde på bilen også. Der er lidt forskellige muligheder. Også lige der. Malingen, der skal lade. Ellers lige der er den jo. Ellers så er den sgu i rigtig pæn stand. Alle steder. Og prøv at kigge ned i maskinrummet en gang. Job. Det er jo så en 351 Cleveland 2V, altså med 2 porte karburator. Og har det gamle airconditioning-system. Der er ikke meget køl i det, men der er jo lidt charme, den originale stand. Ellers så er det en 350 Cleveland, ikke, med FMX gearkasse med shift kit og en 9-tommer bagtøj uden spær. Og så nogle relæer der, det er fordi der er lavet kørelys på den. De inderste lygter tænder, når du starter bilen. Selvfølgelig siden og bagude også. Man kan også lige prøve at sparke liv i den.
store mislyde fra den. Starter hver gang. God stabil. Selvfølgelig i kraft af, at det er en 2-vært Cleveland, så det er ikke nogen raket, men det er en forholdsvis kvik bil. Kan man så se, der tænder op de enderste af lamper, så der er lidt kørelys på den. Kan da også lige prøve at vende en lille tur ind. Sætter den lige op i holderen her. Ordene virker. Deroppe under spejlen på den her. Integreret der. Bilen den har nye fjeder hele vejen rundt, nye støddæmper hele vejen rundt, nye bærearm foran, nye bremser, renoveret styrehus har den fået med, hvad fanden var det hed, det kan jeg ikke huske, og der er lidt færre omdrejning på rattet for at lave samme udslag. Men hvis den har noget interesse, så sæt mig en besked. Tak.